Det hele begyndte ude på landet. Den naturvidenskabelige tænkning, hvor mødrene sad og vævede på deres spændemaskiner. Folk kom privat og fik de varer, de skulle have. Det var dyrt, fordi det tog en del tid. Der var ingen problemer for bomuld til hjemmet, fordi trekantshandlen gjorde det billigere. I USA var bomuld for eksempel en overskudsvare. Man fandt så ud af at kunne udnytte råstoffer som kul og få energi ud af dem. Man opfandt spændemaskiner, vævemaskiner og dampmaskiner. Varerne blev pludselig masseproduceret, og kvinderne ude på landet kan pludselig ikke følge med. De kan ikke længere tjene penge til familien, fordi masseproduktionen er langt billigere, og det var noget folk foretrækker. Folk blev nødt til at flytte fra landsbyerne ind til storbyerne, hvor fabrikkerne stod klar med energidrevne maskiner, og flere personer arbejdede som et team, som også gjorde produktionen langt billigere. Der var nu flere penge i timen, da der blev produceret en hel del varer, som blev solgt videre. Der var nu penge nok til familierne. Også ude på landet erstattede man lige så stille dyr som arbejdskraft med energidrevne maskiner. Dette var starten på den industrielle revolution. Gennem 1600- og 1700-tallet havde England været meget aktiv i trekantshandlen, og specielt inden for slavehandlen. Den kapital, der nu var skabt, kunne bruges til at opbygge en ny produktion. Sagt på en anden måde gik England fra handelskapitalisme i 1400- til 1700-tallet til industrikapitalisme i 1700- til 1900-tallet. Inden for landbrug var der også sket en forbedring af metoderne og afgrøderne. Man havde i løbet af 1700-tallet indført nye afgrøder som kartofler, kløver og roer. På samme tid havde man indført vekseldrift, så markerne nu skiftevis blev brugt til dyrkning af afgrøder og til græsning for kvæg eller får. Denne vekseldrift resulterede i et højere udbytte. Under oplysningstiden spillede den logiske, fornuftige og videnskabelige måde at tænke på en væsentlig rolle. Det var blandt andet grunden til, at de første maskiner og forarbejdningsmetoder blev opfundet. Det var håndværkere og andre praktiske folk, der søgte at effektivisere arbejdsmetoderne, som opfandt disse nye maskiner. I England havde man meget kul, men for lidt træ. De var altså derfor nødt til at tænke nye baner for at få den fulde udnyttelse. Dette kom til at spille en helt central rolle i industrialiseringen. England havde gode handelsveje, hvilket gjorde det nemt og billigt at eksportere råvarer, først og fremmest bomuld, til englænderne i kolonierne i Indien og Amerika. I løbet af 1700-tallet blev disse handelsveje yderligere forbedret, i og med at der blev bygget mange veje og ikke mindst kanaler. Den liberale tankes fader er Adam Smith, som levede fra 1723 til 1790. Det vigtigste element i liberalismen er individets frihed, hvor mennesket er stærkt, selvstændigt og egoistisk. Adam Smith beskrev i 1776, hvordan et samfund bedst kunne indrettes. Ved at lade frihed råde og lade den frie konkurrence bestemme, hvad og hvordan der skulle produceres, at lade den usynlige hånd råde over markedet ville give nationen velstand. Statens rolle ønskedes minimeret med fri konkurrence og arbejdsdeling. Produktionsprocessen på arbejdspladserne skulle splittes op i enkelte dele, og der ville på den måde blive produceret mere fra hver enkelte. På arbejdspladserne havde arbejderne frihed under eget ansvar, de stod selv til ansvar for deres produktion. Arbejderne skulle ikke kunne sælge sin arbejdskraft, men være med i fællesskabet om at øge produktionens bedste. Socialismen var arbejderklassens ideologi, som havde grundtanker som lighed og solidaritet. For socialisterne var kollektivet og samarbejdet vigtigere end individet og konkurrencen. På arbejdspladserne stod arbejderne sammen om at producere, modsat liberalismen, og det her kollektivt på arbejdspladserne. Som modsætning til liberalismen opstod socialismen. Socialismen ville organisere produktionen til fælles bedste og sørge for, at den enkelte fabriksejer ikke kunne bestemme. Arbejderne skulle ikke kunne sælge sin arbejdskraft, men være med i fællesskabet om at øge produktionens bedste. Socialismen var arbejderklassens ideologi, som havde grundtanker som lighed og solidaritet. For socialisterne var kollektivet samarbejdet vigtigere end individet og konkurrencen. På arbejdspladsen stod arbejderne sammen om at producere. Modsat liberalismen var det her kollektivt på arbejdspladserne.